Hej så alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit Prison inde på Freakyville-serveren. Og ja, I kan måske se, at jeg har fået ryddet lidt om, eller jeg har fået lavet lidt om hernede i mit chest room. Og det har jeg også. Jeg har fået fjernet de her blade, fordi at man får lidt klaustrofobi af at være hernede, synes jeg. Så jeg har fjernet bladerne, jeg har ryddet lidt kister, der er blevet lidt mere plads. Og så vi prøve at lave en gennemgang. Jeg har ikke brug for, at der er to dobbeltkister fyldt med pickaxes, så jeg har smidt den ene dobbeltkiste ud. Så nu har jeg den her plads, og så har jeg den her fyldt med pickaxes. Jeg ved ikke, hvad der skal være heroppe. Her der har jeg mad, og ja, den bliver mere og mere fyldt op. Her der har jeg mit armor, og her har jeg så min donation kiste, som vi kigger på lige om lidt. Her der har jeg valgt at blande træ og sten sammen, og så har jeg min random tools her, og så har vi brød. Og vi har alle de dyrebare ting og sager. Den skal væk. Den skal nemlig her ovenpå. Fordi jeg har nemlig også fundet ud af en ting her. Det gør måske ikke så meget. Det er ikke heroppe. Det er helt heroppe. Som I kan se, så har jeg fjernet det her vand, der er her. Og I tænker nok, hvordan kan det gro alt det her? Jo, ser I, der er det her vand, som så giver ud til cirka her omkring. I her. Og så fordi, at nu kan vi lige prøve at se. Herinde, der er vand. Og på en eller anden måde, så giver det altså også nok til, at den her række, den kan gro. Så længe der er vand derinde bagved, så kan det her godt gro. Så vi behøver egentlig ikke den her vand, water source lige der. Så det gør jo bare, at vi også skal plante lidt der og tjene lidt ekstra. Der er også en anden ting, som jeg lige hurtigt vil vise. Men inden vi går derover, så tænker jeg, at vi lige hurtigt skal... vi skal lige hurtigt kigge på donationkisten, fordi der er faktisk kommet en masse ting, som jeg gerne vil vise. Og det kan vi lige hurtigt vise, at man lige laver dem her først, og så lad os tage det der på. Bum. Sådan der. Nu har vi nemlig en stak brød. Stak brød, det er jo lækkert. Det kan vi sælge i aften. Som I kan se, så har jeg også tjent lidt flere penge, tror jeg. Jeg mangler kun 700.000 nu. Så det er jo dejligt. Men, simpelthen, jeg har fået det her. Så jeg har fået en diamond, og jeg har fået 3 blaze rods, og så 2 pile. Så det er jo ret spændende, og dem her, dem kan jeg ikke bruge til så skide meget, desværre. Den her, den kan vi godt lægge herop, hvis det er. Og så er der dem her, det er jo lækkert. Arrows og iron sword, det ved jeg ikke helt. Skal vi lægge dem herop, eller skal vi bare lægge dem herop? Jeg tror, vi lægger dem herop. Det er de ulovlige våben. Dem kan vi lægge der. Og så har vi de dyrebare ting, dem kan vi sortere ind her. Så nu har vi ret mange diamonds, må jeg sige. Kan vi ikke lige gøre sådan her? Jeg kan ikke rigtig lide, at de skal være sådan der. Hvis man nu lige laver sådan der. Og så sådan der. Sådan. 22 diamonds. 22 diamonds. Yes, det er jo lækkert. Så har vi masser af diamonds. Og nu synes jeg, at vi skal løbe over til det, som jeg gerne vil vise. Så ja. Lad os lige løbe derover. Okay, så jeg døde desværre på vej derop med alt mit leather armor. Men det er egentlig ikke så vigtigt. Wow, nu giver jeg mig bare masser af kylling. Det er egentlig ikke så vigtigt, fordi det, som jeg gerne vil vise jer, det er lige herover. I har nok set det i sidste episode, men ja, jeg har nu fået tilladelse til rent faktisk at løbe herind. Så ja, og der er nok nogle ting, som jeg ikke må vise, men eller også så må jeg, det ved jeg ikke. I don't know. Det ved jeg ikke. Men ja, de har i hvert fald en masse ting, og jeg kan vel lige tage noget armor her. Det tror jeg ikke, der gør, eller det tror jeg ikke gør det store. I og med, at de har så meget, så vi snupper lige noget armor. Vi kan også lige tage et sværd måske. Så vi kan forsvare os selv. Ikke diamondsvær, det går nok ikke. Har de ikke? Vi kan lige tage en pickaxe, hvis det er. Det må vi vel godt lige. Har de ikke et svær? Jo, det har de et. Smukt. Men ja, de har simpelthen en celle her. Og det er jo lækkert. Trierne, de har jo fået den her VIP-celle her. Og nu kan I nemlig se den her. I kan selvfølgelig også gå ind på deres video og se den, men... jeg ved ikke, om jeg har set den før, men nu, den ser altså sådan her, de har lavet farverne lidt om, og så videre. Så kan man også slukke lyset, ved jeg. Eller er det blevet ødelagt? Det ved jeg ikke, om det er. Okay, det virker ikke, okay. de har hængt et billede op her, og det er min hund, åbenbart, på min texture pack i hvert fald. Men ja, de har i hvert fald alt muligt fancy, de har sådan en jacuzzi. Her, og så har de en sauna derinde. Men ja, jeg tænkte lige hurtigt, at jeg ville vise den her celle her. Jeg synes, det er awesome, at de har fået den. Jeg er da glad på deres vegne. Og nu kan jeg jo løbe herind og være sammen med dem. Den virker ikke.
Og så kan vi løbe rundt sammen. Det er i hvert fald rigtig, rigtig hyggeligt. Og jeg ved, Jude, han spiller også Prison inden for Cassiopeia, Jude. Og han er på vej op i B. Jeg er ret sikker på, at han vandt nogle jackpots og sådan, og så videre. Han har tjent en masse penge rigtig, rigtig hurtigt. Så han er på vej op i B. Og så skal vi tage godt imod ham, mig og trierne. Så ja, det ser jeg frem til. Men nu tænker jeg, at vi løber tilbage. Vi skal lige passe på, at folk ikke slår her. Halløj. Halløj. Se, så kommer ham der seje mig. Slam, siger det. Og så. Ja. Ja, ja. Jeg ved egentlig ikke. Jeg tror ikke, jeg kan løbe herind. Det har jeg nok ikke fået tilladelse til. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke fået tilladelse til. Heller ikke her, vel? Nej. Okay. Okay. Men sådan er det jo. Jeg tænker lidt, skal vi lige prøve. Fordi jeg har lyst til at købe nogle diamond poletter. For lige at fyre af til jer. Så vi køber 4 diamond poletter. 4 diamond poletter. Det er masser af penge. Og så prøver vi at fyre dem af. Er I klar? Let's go. Den første triller. Uha. Kommer der noget? Ja, det tror jeg ikke. Iron. Øvbøv. Nå. Lad os prøve den næste. Hvad får vi? Det lækker en lille smule. Det er lidt trist egentlig. Kom nu. Iron igen. Dammit. Vi prøver igen. Uha. Nej, jeg får ikke noget. Jeg får ingenting. Den aller sidste diamond palette i dag. Eller i den her video hedder det. Lad os se, hvad får vi for iron igen, gør vi ikke? 4 iron. Ej, rip penge. Nå. Hvad så, boys? Står I her og hygger den, eller hvad? What up? Oj, har han noget? Oj, nu samler han den op, gør han ikke? Jo. Ej, wow. Det er dårlig stil. Luca. 1, 6, 7, 3. Hvis I ser ham. Ikke være venner med ham. Han kører den dårlige stil. Og sikrer der sammen her. Oj. Han kommer også og tager. Jeg fik en. Okay. Men ham der, han er også. Ja. I burde skamme jer. Nå, lad os prøve den aller sidste. Og så må vi hellere løbe væk, inden folk det bliver mere ked af det over, at der er andre, der tager mine poletter. Okay. Okay, jeg tror altså ikke, vi har held med os. Han har ikke købt flere, vel? Rip penge. Herover. Kom. Nej, det kan man jo ikke. Herover. Ja, kom. Nej. Ej, hvor er det dårlig stil. Okay, nu kommer han og tager den, gør han ikke? Jo, ej. Arh, jeg gider ikke det her. Jeg tør ikke. Jeg løber. Fordi at ellers så mister ham der bare flere penge. Det er ret synd for ham. At alle andre de bare skal tage dem sådan der. Så hvis der er nogen af jer siger, der gør det. Det er rigtig dårlig stil. Og folk de bliver ked af det over, at det ikke er mig, der får dem. Så ja. Det er egentlig ikke rigtigt for min skyld. Oj. Nu er han her igen. Hvad hvis vi løber herind? Eller derind? Det kunne vi også. Hvor mange har han lige? Han har købt fucking mange, tror jeg. What? Tak. Okay, hvad er det, han hedder? Every Party Go Down. Genialt navn. Lad os gå ned og fyre dem af. Every Party Go Down. Han er sgu, han er good guy. Det må man sige. Okay, lad os prøve. Lad os prøve at fyre dem af. Den er der første. Eller det er så ikke den første i den her video, men ja. Lad os prøve. Jeg tror bare, hvis vi får iron på alle dem her, ikke? Ej, nej. Det håber jeg virkelig ikke. Jeg håber virkelig inderligt, at der er noget godt i en af de her. Eller den her. Der var en lille smule godt. Okay. Lad os prøve igen. Nøj. Øvbøv. Der var lige et drageæg. Det er anden gang, jeg nogensinde har set det. Der var også på et andet tidspunkt i den der video. Min anden episode, hvor jeg var tæt på at få drageæg. Det var altså også ret rip. Nå. Skal vi prøve den aller sidste? Er I klar? Hotcha! Nå, man kan ikke hoppe og tage den. Kan man det? Nej. Kan man ikke. Nå, så må vi bare lige sådan der. Lad os prøve fra højre side. Det kan være, at det bringer held. Det kunne være. Okay, vi fik en diamond. Det var fint.
Fik et par dia. Og ellers bare iron. Men tak for poletterne. Okay. Jamen, det er farligt. Jeg tør ikke det her. Og det er der bare med folk, de bliver ked af det over, at andre, der tager dem. Åh, oh, nej. Yes, jeg fik den. Godt. Super. Iron polet. Så er det nu, vi vinder jackpot på den her, efter vi har taget sådan de 20 af de diamond der. Okay. Okay, vi fik guld. Det er fint, ikke? Det er fint, ikke? Tak for poletterne, boys. Jeg tror, at vi derfor tilbage til vores celle. Vi kan ikke stå hele dagen herovre. Det kunne vi godt, men jeg har ikke rigtig råd til det. Og folk, de bliver vel også trætte af at give mig poletter. Men jeg synes, at den bedste måde, I kan give mig poletter på, det er, hvis I er madchemist, så kan I løbe ned til min celle, og så kan I donate her i de her hoppers her. Hvis I gerne vil give dem på en sikker måde, så kan I kaste ting i her. Så ja, det er den mest sikre måde, hvis I vil være sikre på, at det er mig, der får dem. Fordi så ryger de bare direkte ned i mit hoppersystem, og så kan vi åbne dem på en video. Nå ja, den har jeg tømt. Nå, men jeg tror, at vi skal finde på noget andet at lave. Så vi laver lige et klip, og så finder vi noget at lave. Og så, ja, så må vi se, hvad der sker i næste klip. Så vi ses lige om lidt. Okay, gæt hvad? Jeg har fået at vide, at... Nu løber den der vagtbot efter. Okay, han er her igen. Super. Jeg har fået at vide, at Saki og Kova, de skulle være rykket op til A. Men alligevel har de den her celle her. Så jeg har faktisk spurgt Freak, om jeg kunne få lov til at få den her. Og nu venter jeg egentlig bare på et svar. Så ja. Det kunne være super awesome, hvis jeg kunne få den her VIP-celle. Fordi så er mig og Trierne naboer. Og så kan vi hygge sammen. Det kunne i hvert fald være vildt hyggeligt at være naboer med dem. Og så kan vi bare løbe frem og tilbage, og så kan vi optage videoer sammen og så videre. Og jeg ved, Jude, han som sagt også snart kommer herop. Så hvis jeg kunne få lov til at overtage den her, så kunne det da være mega, mega hyggeligt. Men ja, udover det, så har jeg været lidt væk fra computeren i 3 dage. Fordi jeg har nemlig været nede ved min far. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der følger mig på Twitter, men det er der, hvor tingene de bliver skrevet. Og jeg skriver også på Facebook, på min Facebook-side engang imellem. Så følg med på min Facebook og på min Twitter, der er link til dem nede i beskrivelsen. Det er der altid på alle mine videoer, så der kan I komme ind og se, hvis I gerne vil vide lidt mere om, hvornår jeg laver videoer og sådan noget. Hvis der lige pludselig er nogle pauser, så kan I følge mig på Twitter eller Facebook. Fordi der skriver jeg, hvis jeg lige pludselig tager ned til min far i nogle dage eller sådan noget, hvor jeg så ikke kan optage videoer. Så jeg ved godt, der har været lidt pause med videoer i 4-5 dage. Det er jo nok 4-5 dage siden, der sidst har været en video. Men ja, det er egentlig derfor, jeg har været nede ved min far. Og der står en med mit skin. Har han dit tyndenarm? Har han lavet mit skin med dit tyndenarm? Det har han da, min sanden. Ej, hvor hyggeligt. Ej, det er nice. Og det er ham her, Every Party Go Damn. Ham mødte vi også i sidste klip. Det var... nu spørger jeg, om jeg kan huske ham. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Hvem er ske, Avery? Ja da. Men han var med i den sidste video, hvor han gav mig diamond og poletter og sådan. Og det var rigtig sødt af ham. Så en stor tak til ham her. Det sætter jeg pris på, at der er nogen, der gider at støtte mig på den måde. Jeg har noget læder. Hvad har jeg med? Nej. Sådan der. Okay. Jeg har noget læder. Jeg tror lige hurtigt, jeg løber tilbage til vores celle. Som sagt, så har jeg været væk i sådan 4 dage, 3 dage måske. Og jeg har ikke rigtig fået optaget. Jeg har ikke været inde og spille overhovedet. Så ja. Nu kommer de efter mig. Det er ham her. Han beskytter mig, tror jeg. Men vi løber i hvert fald ind i min celle her. Jeg har ikke rigtig fået nogen donations. Jeg fik nogle pickaxes og sådan lidt. Og noget kylling. Men det er selvfølgelig også helt fint. Jeg kan dog ikke rigtig bruge det til noget. Det var et stenpick access, by the way. Så det er... Yes. Men jeg har noget brød, jeg har samlet. Jeg har fået sat nogle oven. Der er ikke noget kul i. Kan vi ikke lige gøre sådan her? Bum.
Super. Og så, så tror jeg, at i slutningen af den her video, så, så løber vi over med lidt mere brød. I hvert fald i aften. Og så, så må vi se, hvad vi får lavet i næste episode. I næste episode, der, der fortæller jeg, om vi har fået svar fra Freak. Og så, så må vi se, hvordan det går. Vi, det kan være, at vi er rigtig, rigtig heldige. Wow. Det kan være, at vi er rigtig, rigtig heldige. Så ja, vi ses i næste klip, hvor vi løber over med lidt brød i aften. Ja, vi ses. Jeg er nu blevet færdig med at streame, og ja, der er nogen, som der har doneret lidt på streamen. Det er super dejligt. Altså her inde på, inde på serveren. Der er nogen, der har doneret noget brød, og jeg havde også lidt forvejen, så har vi høstet lidt. Så vi har 4 stacks plus 3, som vi lige skal over have solgt, hvis vi altså kan få lov til det. Til det. Ham her, han står herude. Jeg tror, han er lidt friendly. Han har ikke sådan gjort mig noget, og han ligner heller ikke en, der har et svær. Halløj. Farvel. Okay, han følger efter os, though. Han skriver til mig. Nå. Okay. Well, jeg tænker lidt, at vi kan løbe over til Black Market, hvis vi er heldige. Der er 51 online. Jeg ved ikke, der er ikke så mange, der står og garder herovre. Når der er så lidt online. Nope, vi kommer sikkert herovre. Super, lad os få solgt det her brød. Og lad mig se, hvor meget fik vi så. Vi har næsten 1,5 million. Uha, uha, uha. Ja, ja, okay, man kan stadig ikke komme herop. Så det er jo lækkert. Ja. Jeg tror lige fordi jeg løber tilbage til min celle. Og så vil jeg afslutte med noget andet, som jeg har lagt mærke til. Det er jo den 1. december i dag. For mig, inden på hvad hedder det, den 1. december i dag. Den dag jeg optager lige nu. Den kommer dog ud den 2. eller den 3. december, den her video. Forhåbentlig den 2. december. Fordi jeg har tidlig fri i morgen kl. 1. Og så skal jeg bare hjem og redigere og upload. Så ja. Men det er den 1. december, og det betyder, at der er noget inde på hop. Ja, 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 ja. Se her. Freakyvilles julegave-ræs. Hver dag i december lægger din video op fra kalenderen. Og det vil sige, at Værsinger og Saki, de laver simpelthen sådan en julekalender herinde. Ja, jeg tænker også, at vi lige kan vise, hvad det er, det handler om, egentlig. Hvis man kan. Nu har jeg ikke papiret. Hvorfor har jeg ikke det? Det havde jeg da lige før. Der er noget hernede. Freakyvilles julegave-ræs. Kan man join det på en eller anden måde? Højreklik på kompas. Jeg havde det lige før. Jeg prøver lige hurtigt at finde det, og så kan vi lige se, om man overhovedet kan. Der er nemlig også noget herovre, hvad det er. Klik her for at gå til dit checkpoint. Oh, her. Her har vi det. Så klipper vi ikke alligevel. Her der har vi lågerne. De åbner hver dag kl. 00. Så lad os prøve den 1. december. Jeg har allerede sådan klaret den. Men vi kan da godt lige prøve at kigge den igennem, sådan, så I også ved, hvad det går ud på. Det er simpelthen sådan en slags... hvad kan man kalde det, sådan ikke en, altså nogle challenges, der er hver dag. Så den 1. december, der er selvfølgelig en challenge. Her der er noget info, I kan selv gå ind og læse det, hvis I har lyst. Jeg har ikke tænkt mig at vise det i video. Men vi klikker her, vi lander her. Vi kan ikke åbne kiste eller noget, vi vågner op. Snork, åh mand, du har vist sad over dig. Jeg stiger afsted. Og så løber vi afsted. Julen står for døren, 24 dage inden tid her på Nordpolen. Okay, okay. Desværre ligner det, at du er sned inde. Ups. Det er ikke så godt. Det er faktisk slet ikke særlig godt, fordi så kan vi jo ikke komme ud. Så er vi fanget herinde. Nå, det er vel bedre end at være i fængsel, på en eller anden måde. Men ja, find vej ud og vis julemanden, at du er, hvad der skal til. Eller du har, hvad der skal til. Okay. Så vi skal simpelthen ud herfra. Og det lader til, at vi er på julemandens værksted, på en eller anden måde. Kan man komme ud på nogle af de her steder her? Ved jeg ikke, er der ikke en udgang egentlig? Nej, det var vist ikke der, jeg gjorde det før. Jeg har virkelig glemt det. Det ligner svært, at isen er for hård at grave igennem. Det kan jeg godt huske. Man kunne nok ikke komme derud. Det ville også være lidt for åbenlyst egentlig. Jeg synes nok, det var et eller andet med nogle billeder, man kunne gå igennem. Det kan ikke være her, kan det? Nej. Jeg ved virkelig ikke, hvor det er. Okay, jeg går ind i mit hoved. Whoop. Okay, det her er så. Det ser ud til, at du har fundet en skjult udgang.
Uha, uha. Og så er der lava her. Okay. Ja. Ja, ja. Jeg kan ikke rigtig se. Ej. Ej, nej, nej, en tumpe. Nu skal jeg så ikke lige lave samme stund. Det vil være lidt, lidt dumt at kalde ham en tumpe så. Sådan. Bum. Okay. Du klarede loven. Godt gået. Super. Checkpoint. Julekalender, nope. Nope, okay. Okay. Hej, julemand. Well, det er i hvert fald, hvad den handler om. Og jeg tænker lidt, at vi skal afslutte den her episode. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I kan komme med. Jeg håber, at, at I har nydt videoen. Hvis I har, så smid dig et like. Det gør mig glad. Og så ses vi i min næste video. Hej, hej.